Og så ser vi Morten og Peter spille mikrofodbold, eller mongolfodbold. For satan, Peter! Ej, hvad sker? Styr dig, mand! Mongol, Peter! Prøv at lave dit Mikkel Pikkel-trick. Mongol! For satan, du må ikke skide af sådan noget. Er du med? Og nu er det Morten Peter spiller håndbold. Jeg vil ikke være Niklas Landin, det går ondt. Pas nu fra mit kamera, jeg har lige købt det. Det ligner Anna Sækert, altså. Helt ærligt. Det var ikke golf for helvede. Nej. Undskyld, lille baby. Jeg har ligesom mor så en døgnkugle. Nu kan du være Søren Rasmussen, nu vil jeg være Anders Sækert. Er du med, Peter? Det er altså ikke sjovt. Kan du godt se, det er ikke særlig sjovt, at der er Søren Rasmussen. Men det er ikke særlig kønt. Vi er meget kønnere end ham. Jeg skulle se, han dit, mand. Altså, jeg skulle tage ud, mand. Så der er det, det går som en film. Skydebinde. Jeg skulle have taget slipbeskytter på. Jeg hedder Peter. Det er Morten. Nej. Hvor er du dårlig her? Jeg skal nok have en bold til Morten. Så vil jeg gøre en Niklas Landin. Hallo! Ikke når man spiller håndbold. Ja, det er ligaspiller lige eller Messi, mand. Det er ikke golfbold. Eller det er håndbold. Vi spiller ikke golf. Det er sådan, der spiller man håndbold. Jeg synes det. Det der, du blander jo ligesom reglerne sammen med golf, ikke? Hvis du slet ikke. Det er ikke sikkert. Man må ikke bruge hovedet, man må heller ikke bruge hænderne. Man må kun bruge hovedet, ikke? Ligesom, det der må vi heller ikke gøre. Det der må ikke Connie. Tak nu mod Anders Sækert, eller Lars. Hvem er du? Anders Sækert, eller hvad? Der skal du ud til højre flok, mand. Det der, så skal du lære de der skruebold, mand. Er det sådan her? Og skulle der mere Mikkel Hansen. Du ligner godt Anders Sækert. Han der får rigtig mange mål. Er det sådan her? Jeg kan se han der kan det, han har fået 2.900 mål. Det er helt vildt. Det skulle være en jeg gør på en fodboldkamp. Men så får jeg heller ikke særlig meget, for jeg spiller slet ikke fodbold. Det var rigtig godt, ikke? Og det var også for Morten og Peter spiller håndbold. Du er ikke særlig god, hva'? Den der bold, den er ligesom også rundt med at putte en mikrochip ind i den der brække benet. Det ved jeg sgu ikke, jeg er ligeglad. Hvad skal du? Det skulle da svært at filme dig herfra. Nej, vi er pause, vi skal lige følge efter ham. Hvor fanden er bolden? Og her kommer Morten med håndboldtræk. Morten! Jeg sagde håndboldtræk. Jeg sagde ikke fodboldtræk. Okay. Det er da ikke basketball. Okay. Det er håndbold.
Hallo, heller ikke håndbold, vel? Nu spiller du beachsport i. Det kan vi ikke have. Det er håndboldsag. Det der, hvor man kaster og ligner Anders Eckert. Kom nu. Ej, fuck, mand. Der er kun 2 minutter tilbage. Ej, det var da ikke særlig godt. Og så tror jeg, at Morten kan mere i dag. Han er vist lidt sløv i det. Hej. Morten og Peter på jagt. Jeg har bygget den dør. Hold den dør! Denne gang slipper du, men næste gang kommer Peter efter dig. Ja! Nu skal jeg se en bygge. For satan, mand. Morten og Peter er på skovtur. Morten! Hvad? Hvor slår mit ben? Så kan du lære det. Du siger. Hola! Morten, jeg slår mit ben. Så kan du lære det. Det gør ret ondt, faktisk. Der står Morten og Peter. Flot. Er det varmt? Nej, nu står der kun Morten. Det kan vi ikke have. Sådan. Nej, det er koldt. Det er isfisk koldt. Værsgo. Jeg klapper for Morten og Peter. Super Morten! Så med dig. Super Peter! Hørte de det, mand? Ja. Det rimer fuldstændig. Tak for i aften. Ja, jeg ved ikke godt. Tak da. Morten og Peter på skøjtetur. Okay. Filmer du? Stop nu. Hvorfor?